Nej, det er os! Nej, vi er rigtig dårlige. Ej, det er det lort, det lort, det lort, det lort. Ej, det kan jeg altså ikke lide, det her. Det må du godt stoppe med. Hvorfor bygger jeg med tre? Hvad? Okay, du tager med, det kan jeg sænke. Ah! Nej! Nej, oh, ej! Ej! Fuck, hvor var han bare aggressiv alligevel. Nej. Smuk. Så sådan bare sådan en grøn bussemand, der ligger der midt i det hele. Det gør så gider folk ikke røre ved det. Ej, det vil blå så gerne. De er nogle klam støder. For det er altid fucking blå. Gul kommer fra den anden side. Ej. Okay, du tager gul, så tager jeg blå her. Kan du det? Ja. Trust me, I'm pro gamer. Men gul var ikke på vej. Hvad laver du? Jeg har ondt. Gør din diller ondt. Ej, der kommer en, der kommer en! Ej, hvad døde han ikke af det? Bob! Motherfucker, gå væk. Jeg kan ikke lide Bob. Der seng har jo ikke en skid på sig, mand. Kom, Glip, vi tager dem. Ja, har TNT? Nej, men vi kan bare smadre dem, okay? Sammen. Så, det er nu. Du tager sengen. Okay, det var en taktik, det der. Nå, det var en dårlig taktik. Kom, vi løber igen. Ja. There's no time to die. True. True shit, bro. Good rig. Så er det. Ja. Okay, han bygger os op til dig. Pas på bagfra. Det her, det er bare den dummeste strategi. Ej, for helvede. For helvede, Bob. For helvede. Ja, der var stærk! Ja, hvor gør jeg godt. Jeg har død den ind. Okay. Kan det du skrive mig til mig? Det er ikke sikkert, kom. Hvad? Sex, bitch. Sex i helvede. Nej. Hvad var det der? Jeg køber en. Ej, nej, hvor dårligt det der. Han har 0 liv, legit. Og han har 9 liv, okay. Hvad er det for, ikke bare gå din vej, Bob? Der er ikke nogen, der kan lide dig. Hvad er det for et klamt tårn, vi har? Jeg synes, at det er flot. Hvad mener du? Skulle det være kunst for helvede? Ja. Det er bare ikke sådan noget kunst, jeg kan lide. Nå, okay. Au. Koklet. Kan du lige sætte dem her med, og bruge dem til noget fornuftigt? Ja, tak. Brug dem på mig selv. Ej, det kan jeg ikke engang. Ej, det er noget bitchfight, de har derovre. Godt weekend, det er det. Lige om lidt, så er det også skidt. Og du ved det. Du har sådan noget røg op over dig. Det er fordi, jeg lugter. Det er fordi, jeg lugter. Nadana, og pige, smuk. Jeg har alle mine ting og og bilet op. Vil du have til mig? Hun sagde. It's free real estate. Dårlig humor. Jeg får bare et billede af ham der i hovedet, han siger det. Jeg har ikke engang set musikvideo. Der var bare sådan, at han kiggede på sådan en pige bagfra, og så vender hun sig bare på, og så der der mand. Sådan. True real estate. Jeg grønter. What the fuck? Ej! Are you fucking kidding me? Hvem slog os? Det gjorde ham der bitchen. Gå tilbage igen. Ingen kan stoppe os. Har du sendt ting med? Nej. Jeg har ikke noget guld. Det er lige meget. Kom. Jamen, jeg skal jo sgu have TNT eller ej. Ikke noget TNT. Jo, TNT. Kom. Ja, skal du nu bare for helvede? Jamen for helvede, jeg kan ikke få en generator til at arbejde hurtigere, mand. De er på vej til os lige nu. Oh my god. Okay, han kom bagfra. What the fuck lavede han? Han begik selvmord. Nå, fordi han gav ham tilbage til øen, wow.
Okay, skal jeg bare gå op igen, eller går jeg bare ned og fucking boller ham? Boller ham. Bold ham. Mit lede. Tam, tam. Nej! Åh! Oh! Åh, oh, yes! Pas på bagfra, bagfra! Jeg kan ikke slå dem! Kunne du slå dem? Jeg kunne slet ikke slå dem. Jeg kunne ikke slå dem. Vi fik dem, vi fik dem, vi Hvor meget koster, hvor meget koster vand? Det koster guld. Det koster rigtig. Det koster guld. Det koster guld. Fuck, de kommer nu. Ej, jeg er virkelig bange. Jeg vil tisse i bukserne. Der! Oh my god. Hold dig i live, hold dig i live, hold dig i live. Jeg holder mig i live. Jeg tager dig seng. Du bliver nødt til at holde dig i live. Jeg... Tag den. Hvor er den sidste? Hey, hey, hey. Dig, motherfucker. Hey. Jeg stod bare og kiggede på hende. Hey, vi vinder. Yeah, woo! GG glip. High five, er du klar? Ja. 1. 2, 3, nu. Sådan, mand. Jeg tror bare, jeg har slået dig 3 gange nu. Au. GG, mand. Oh, holy GG. Shit. Yes, det var virkelig godt. GG, det var virkelig GG. Godt. Ja. Yeah. GG, mand. GG. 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 Åh, oh, vi er i gang igen. Jeg tror, jeg får en hjernblødning. Hello? With the big fat butt. Fat butt. Hey. Hey. Glip, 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 Ja, det går, som det går. Oh my god, jeg får stress. All single ladies, all single ladies, all single ladies, all single ladies. Put your hands up in the air. If you like my super, you're gonna put a ring on it. If you like it, then you should have put a ring on it. All the kids in the sun, it's not sneeze on it. It's not, it's not, it's not, it's not. Jeg har lyst til at dø. Åh nej, den her vi altså dør i. Dårlige minder. Dårlige minder. Virkelig dårlige minder. Men jeg kan godt lide den, faktisk. Ja, ja, ja. Det er også en yndlingsbaner. Den er bare sådan lidt... Sådan lidt pervers. Køb nu bare det uld, mand. Jamen, jeg er i gang. Det er ikke til dig. Nå, okay. Hvad fuck er det til? Det var til manden, som ikke ville give mig mit uld. Yes, good, motherfucker. Blow. Oh, blow, mother. Wow. Hvad fik om det? Hvor bitch var det? Ja, jeg bliver smadret. Jeg bliver smadret. Det var træls. Jeg synes ikke, Hvad siger du? Hvad siger du? Jeg bollede dem lige. Ikke noget. Du kom for sent. Hvad gjorde du med dem? Hvad gjorde du med dem? Hvad gjorde du med dem? Hvad hørte jeg? Du. Mit hjerte, det smadrer løs som en... Fucking mig, tærsker. Det er mine ord. Det er der en bagved dig! Lad hende være i fucking fred, mand. Så det var en meget gammel golden apple, jeg fik der. Åh, helt blødt. Ew, det er virkelig, det hader bløde æbler, det ved jeg ikke. Det var ikke æbles. Hvad så? Det var en guldkaramel. Nå. No. Så er det okay.